Jeg vil gerne vise, hvordan man kan bruge hjælpearket til trigonometri til at løse opgaver i netop trigonometri. Jeg har lavet det her hjælpeark på den måde, at hvis nu jeg gerne vil finde siden a her, lille a, ja, så er det en af de her 5 formler, der skal bruges. Alt efter hvad jeg så kender i forvejen, ja, så vælger jeg så den formel, der passer til det, jeg gerne vil finde. Lad os nu sige, at det er jo siden a her, jeg gerne vil finde. Og det vil sige, at hvis jeg kender lille c og lille b, ja, så er det den øverste formel her, jeg bruger. Hvis jeg kender store A og lille c, ja, så er det den næste formel her, jeg bruger. Hvis jeg kender store A og lille b, ja, så er det den her tredje formel, jeg bruger. Hvis jeg kender store B og lille c, ja, så er det den her formel, jeg bruger. Og hvis jeg kender lille b og store b, ja, så er det den sidste formel her, jeg bruger. Lad os prøve at kigge på et eksempel. Jeg har lavet en skitse af en trekant, det vil sige, at målene passer ikke med den her trekant. Det er bare en trekant, jeg har lavet for ligesom få overblik over, hvilke nogle værdier jeg kender. Lad os starte med at sige, at jeg gerne vil finde lille a her. Jeg ved, at lille c er 10, og jeg ved, at store A er 30 grader. Så jeg går tilbage til mit hjælpeark her, siger, at det er lille a, jeg gerne vil finde. Jeg kender store A og lille c, så det er ikke den første formel, jeg skal bruge, men det er den næste formel, jeg skal bruge, fordi her er lige netop store A og lille c, de værdier, jeg kender. Så formlen kommer til at hedde sinus til A gange med c. Så jeg skriver sinus til A, som er de 30 grader. Husk at skrive græstegn med. Gange med lille c, som er de 10. Og det bliver så lige med 5. Det vil sige, at min side lille a er altså 5. Så vil jeg gerne finde lille b. Jeg går tilbage til mit hjælpeark og ser, at den formel, jeg skal bruge for at finde lille b, ja, det er enten der, hvor jeg kender store A og lille c, og det er jo det, jeg gør. Det vil sige, at jeg skal altså ikke bruge nogle af de andre formler. Jeg skal bruge den øverste formel her, der hedder cosinus til store A gange med lille c. Så jeg siger cosinus til store A, som er de 30 grader. Og jeg kan lave græstegnet ved at trykke på en Windows computer Alt og O, og på en Mac computer Control og O. Og det skal ganges med 10, fordi at lille c er 10. Og så finder jeg ud af, at min lille b, den er 8,66. Når jeg skal finde store B, så kan man sige, at i det her tilfælde, hvor jeg kender store C og kender store A, ja, så er det jo ikke så svært at finde store B, fordi at en trekant har jo 180 grader rundt i alle vinklerne. Den her er 90, den her 30, så må store B heroppe være 60. Fordi 60 plus 30 plus 90, det giver 180. Lad os nu lege, at jeg ikke kendte de her 30 grader. Men jeg til gengæld vidste, at den her over, den var 5. Så går jeg tilbage til mit hjælpeark, fordi nu kender jeg lille a, og jeg kender lille c, og jeg vil gerne finde store b. Og heroppe kan jeg se, at hvis jeg kender lille a og lille c, ja, så er det den formel her, cosinus i minus første, og så inde i parentesen her, der skal så stå a divideret med c. Her i GeoGebra, hvis jeg skal lave cosinus i minus første, så skriver jeg a er c cos, og så skriver jeg min a-værdi, den er 5, divideret med min c-værdi, den er 10. Og så finder jeg ud af, at den her vinkel den skal være 60 grader, og det passer jo også med det, vi fandt ud af lige før.